vores barn er blevet 4 år, og hun hedder Agnes. Børnehaven Gnisten i Søborg er velkendt, skovhytten er deres hjemmebane hver 5. uge, og bedsteveninden Chili betyder alt. Men der er meget at lære om venskaber og anstændig opførsel, for man kan være med. Børnehavelivet er fuld af nye regler, og mange af dem er uskrevne, og de kan være den største udfordring at forstå for børn. Some of the vital lessons for that 2.5 to 5-year-old age group are about how to be socially acceptable, how to make friends, how to live with other children, how to resolve differences without resorting to blows. Jeg siger det hele tiden. Så kan han også sige det, mens jeg hører på det. Chili, du skal lige vente om. Agnes vil godt fortælle dig noget. Hvem er et problem? Jo. Nej. Jo, men mor. Så fortæl hende, hvorfor du synes... Vil ikke bare lige være stille, for lige vi har fældet ud af noget her. Så fortæl hende, hvorfor du synes, hun er tavlig. Det er fordi, hun griner af mig. Det synes Agnes. Men det gør jeg ikke. Nej, okay. Så hun har ikke gjort det for at grine af dig? Du har bare synes det. Men Chille synes ikke, hun har grinet af dig. Jeg synes, for at være sød på hende. Hvad er det? Hvad siger du til det, Agnes? Det. Det kan du ikke bruge til noget? Synes du ikke, det er rigtigt? Jeg synes ikke... Nej, hold fingrene på fadet. Ved du hvad? Jeg synes bare, at det er rigtig godt, at hun siger til dig, at hun har ikke grinet af dig. Hun har grinet på at være sød ved dig. Men det synes du ikke. Det kan jeg godt se på dig. Men jeg kan ikke gøre ret meget andet. Lige nu der er I ikke ret enige om, hvad det er, der er sket, kan jeg høre. Eller se retter. Så nu synes jeg, du skulle sætte dig op, og så kan I se, om I kan blive gode venner igen. So it's clearly terribly important that we teach children how to behave in a socially acceptable way, in a way that will make them socially acceptable to other children and other adults. And we need to be aware of how important that is to all the children in the group. Oops. I have sandals.
I 5-årsalderen skal børnene lære at forhandle og finde deres plads i hierarkiet. Hvordan finder Mille og Olivia ud af at bygge et fællesskab og samtidig få deres egen vilje? Kan de selv finde ud af det? Vi skal lave en flyver. Forstå? Olivia, det var faktisk ikke sådan, vi antagede en gang. Han vil hænge. Mille, nej! Så er det ikke en flyver. Sådan gør jeg. Du bliver sådan. Du bliver sådan, om det ikke er en flyver. Og Mille, sådan laver man faktisk ikke flyver med en så mange flyver. Sådan her, mens jeg er det mest. Jeg lige vise dig. Men du må ikke vælte alle de der kasser. Jo, jeg løber min egen flyver. Men så hjælp mig dog! Men det skal ikke være så hurtigt. Jeg kan ikke lide, når du gør alle de ting. Du, jeg vil heller ikke have, at du stemmer over min vej. Ja, og jeg vil hellere bygge min egen flyver. Kan du ikke hjælpe mig lidt? Jeg har det lige faktisk godt. Mille! Man kan godt hjælpe, når man har sat en kasse, så hjælper man en anden. Og så hjælper de dem, som man hjælper. Skal man hjælpe alle sammen, dem, som de har brug for hjælp? Når det virker håbløst at finde ud af tingene på egen hånd, er det vigtigt at have en lydhør voksen i baghånden. Og Mille har bare taget den her, fordi jeg skulle have den. Kan vi ikke prøve at spørge Mille, om, om du ikke må bruge den? Mille, må hun gerne tage og bruge kassen? Nej, den vil jeg have. Men Mille, du må den her. Må jeg ikke lige spørge om noget? Er de her to ikke ens? Nej, fordi den ene er lidt mørkere end den anden, og den her er lidt mørkere end den der. Jeg vil gerne have den, fordi den vil jeg først have. Den vil jeg have. Må jeg prøve noget med jer? Prøv at lukke øjnene. Og så må I kigge, hvilken en er kassen. Er det, tror I, det er den? Ja. Er I sikker? Mm-hmm. Jeg tror den. Du tror den? Jeg tror den. Jamen, hvis I begge to, hvis du tror, det er den, så får du den. Og hvis du tror, det er den, så får du den. Jeg tror, det er den her. Og du tror, det er den. Se, så har vi løst problemet. Så har I en kasse hver. Olivia, skal vi ikke prøve? Olivia, hvis du gerne vil have min flyver, så må du gerne. We need a teacher. Because we need somebody who will indulge in Socratic dialogue with the small child and help him take his thinking where it will go. Help him move to his own conclusions about things and be interested in where things will go. Help him learn that it's worth keeping on trying at something. That's actually something that you can teach and demonstrate. Nej, men hvad sker der, når jeg så råber? I husker, hvad jeg gør? Lukker I lige ørerne op en gang? Er I klar? Jeg vil godt bede jer, at vi samles, tæller til tre, siger, værsgo at spise, men med små stemmer. Okay? 1, 2, 3. Værsgo at spise. Hvad er det, du spiser? Peanut butter. Ja, det har jeg også. Skal lige høre her. Må man godt løbe herinde? Der er meget mange børn herinde. Nej. Hvad sker der så, hvis man gør det? Så står man inde i hinanden, og så slår man sig. Og hvad er det, jeg gør så, når I gør det? Kan I huske det? Så laver jeg fangearme, og så siger jeg så, at hvis I skal løbe stærkt, hvor skal I så løbe stærkt henne? På landet. Det er nemlig rigtigt. Din far, hammer gode. Må man godt sådan sige til de andre, at din tegning er grim? Hvorfor må man ikke det? Fordi så bliver man ked af det. Hvad gør man så? Siger til voksen. Men behøves man at skælde ud? Nej.
Hvad kan man sige? Man kan sige, at man kan da være med det. Okay, ja. Men hvad med børnene? Kan de sige noget til hinanden selv? Mm-hmm. Chili, hvad gør du, hvis der er nogen, der siger, at din tegning er grim? Det er en voksen. Hvad med dig, Agnes? Hvad gør du, hvis børnene siger, at din tegning er grim? Til at holde op. Ja. Og hjælper det? Nogle gange, men ikke to. Bliver I gale eller kede af det, eller hvad sker der? Manden spiser en gulerod. Ved du hvad, Christoffer, jeg har ikke lyst mere. Fordi så kan du få lov til at spise for dig selv. Nu stopper du. Har du forstået det? Ja, men tak. Children in that age group need to see the things we want them to develop being demonstrated. If you want children eventually to be interested in books, you need to do lots of reading and be seen to do lots of reading and to know about books. You're not yourself going to think, I wonder why it looks as if there's more sand in this pot than there is in this pot. But if a teacher were to say to you, which of those pots has got the most sand in? You may be off on an exploration that will take you the rest of the day and last you the rest of your life. And det er flot. Er det flot, det vi har tegnet? Jo, den synes jeg er sjov. Den er flot. Men jeg siger, det ikke er flot. Når man har nogle grimme, der siger, skal man ikke sige det. Når man har noget grimme, der siger, skal man ikke sige det ude til nogen. Forstår du det, Clara? Men nogle gange siger det flot, og nogle gange siger det ikke flot. Så siger det også i dag. Man skal synes, at jeg skulle ikke have sagt det der. Vera kunne godt have blivet ked af det. Men det gør hun ikke. Jo, det gør hun faktisk, hvis du synes, den er grim. Hvis du synes, den er grim, Clara. Så hvis du har noget grimt at sige... Nu gider jeg ikke høre på med det her røv. De fleste børn suger hurtigt til sig og lærer de sociale spilleregler, men det gælder ikke alle børn. En del forskere mener, at de store børnehavebørn trænger til en mere struktureret hverdag med læring, end der er tradition for i Danmark. Men hvis der både skal være plads til leg og til at lære bogstaver og tal i børnehaven, så skal rammerne også ændres. Det er således, at når børn når 3-årsalderen, så har de faktisk både lyst til og brug for at lære en masse ting. Ikke bare socialt, men også i den mere intellektuelle gade. Børnehaveren kunne bidrage meget mere og mere systematisk til læring, vi gør i dag. Det er noget, som mange synes er forkert, også inden for pædagogernes egen verden, fordi man mener, at daginstitutionerne der bliver skolificeret. Og der har vi altså desværre et dilemma, at der altså er nogen, som synes, at det er forfærdeligt, hvis der kommer mere læring ind, samtidig med, at vi kan se, især hvis vi kigger til udlandet, at der faktisk er mange gode takter i at bringe noget mere læring og noget mere struktureret læring ind i daginstitutionerne, end vi har i den danske, eller skal vi sige den nordiske model. Jeg må godt lige snakke med dig.
Jeg må godt lige snakke med. Du må ikke smide papir i skakten. Det er forbudt. Ikke også? Jo, det er. Jamen, det må jeg godt sige til dig. Nogen vil sige, at det er gammeldags at arbejde med struktur. Jeg har svært ved at se, at der er nogle børn, der mister noget ved, at vi går over til en mere struktureret pædagogik. De børn, der trives bedst i dag i den pædagogik, vi har, det er dem, der kommer fra de gode hjem, der har lært reglerne, som er hurtige til at lære tingene, der får støtte hjemmefra. Det er ikke sådan. Danny, du må ikke tage penslerne. Ja, jeg må, du må sige til. Ja. Men du må ikke tage dem. Ja, jeg må jo gerne male nu. Nej, du må ikke tage pensler. Jeg siger det til Sten til dig. Nej, fordi jeg tog den fra dig, fordi du ikke måtte. Jo, jeg må. Jeg spørger du. Jeg siger det. Jeg siger det. Ja, men Danny, ved du hvad faktisk? Jeg ved godt, du ikke kan forstå helt reglerne. Det er fordi, vi snakker dansk. Næsten alle, ikke? Og så er det fordi, man ikke må røre penslerne. Jeg skal bare male i hovedet, så bagefter lægger jeg tilbage igen. Ligesom jeg kunne med Hanne. Jeg skal lige sige noget til Tove. Så har vi et særligt problem over for vores nydanske børn, som hjemmefra måske er vant til noget, der er enormt meget struktur på, og med autoritet og disciplin, og far bestemmer, og pigerne er i køkkenet. Når sådan nogle børn, de kommer ind i en institution eller en skole, med den meget løsere struktur, vi har, så vil de ofte blive ganske forvirret over det, der sker, ikke kunne forstå det, og derfor reagere uhensigtsmæssigt i en lang række situationer. Ja. Det var fordi Danny rørte ved penslerne, det må man ikke. Jo, og så sagde han, at han ville sige, at jeg rørte ved dem, men jeg tog dem bare, fordi man ikke måtte. Men jeg skulle lige så bagefter, skulle jeg have mal i sit hoved, så bagefter skulle jeg lægge dem tilbage igen. Men det må man faktisk ja. Ikke. Hørte du ikke, Sofie sagde, at man ikke måtte tage penslerne? Nej, jeg ved det godt. Men så er det nu Sofie og mig bagefter. Men Danny, hvis du godt vidste, at man ikke måtte tage penslerne, hvorfor gjorde du det så? Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg ikke. Hvad er det, Sofie fortalte dig det? Der er en del ting, som vores dannelsessystem ikke lever op til i dag. Der er en gruppe børn, som mistrives i den frie struktur, vi har i dag, som i højere grad har brug for, at der er nogle rammer for blandt andet for den sociale adfærd. Kom, Frederik. Hvad siger hun? Hun siger det til en voksen, at William kalder. Lukas! Du skal lade være med at slå, William. Det kan simpelthen ikke være bekendt. Vel? Okay.
we can do a great deal to teach children in this age group how to behave, and there's quite a lot of research evidence that we must. Children who go into school lacking these kind of basic social playground skills tend to be rejected by other children. They tend to be the children nobody picks for teens, nobody wants to sit next to. And if they are in this way social outcasts, often they stay that way. You may end up as the antisocial gang.